Xiaomi. Hvornår er 100 miles? Jeg er ikke fuld. Det vil jeg ikke. Måske i morgen. Jeg bare skriver det. Måske i morgen. Det er det. Jeg kan godt. Lige en tæt på tysk, eller hvad? Det ved jeg ikke. Nej, du gør det ikke. Nej, det gør det ikke. Jeg skal ikke prøve at køre hjem, bare fordi vi også er stiv. Prøv lige at skrive han. Prøv lige at sætte. Søren! Jeg er nødt til at bare lige skrive på søvnstekoner. Skål lidt snart. Søren, kan du ikke snart rydde op snart? Prøv at skrive, om vi skal vågne, eller om det er i morgen, der skal løbe. Skriv han, så svar han. Ja, ja. Hvad går med øjen? Nå, tør svar, skriv han. Hvad svarer du? Nej, det var ikke. Nej, det går ikke, men de billeder der, du skal holde den der klap ned i en fjols. Nu gør jeg da også lidt snart lidt. Du har ikke fingre op, men du... Den der foran, den...